Ja, hej, jeg hedder Thomas Dahlgaard, og jeg er lige blevet kåret til årets spiller i Viborg FF i sæsonen 2012-13. Og det er jeg selvfølgelig utrolig glad for, den hæder og anerkendelse, der ligger i det. Og blev kåret af ja, først af sine medspillere, så også af bestyrelse, presse og træner, så det er jo så det er utrolig stor pris på. Jeg så været så heldig, at en stor kunstner, Will Mantas, ville være så, jeg ved ikke, ved at være så sød og male billedet af mig. Og som I kan se, så er det jo egentlig blevet ret godt. Så ja, det synes jeg er ret fedt.